Ugens finus er blevet tid til her i Unibet Expert TV-studiet. Det er her, hvor vi kigger lidt på kryds og tværs af ligaer og den kommende lille uges tid og finder et par spil, vi synes, der er særlig god værdi. Det kan være et højt odds eller et odds, vi synes, der er sat lidt skævt. Og vi har faktisk været meget gode her de sidste par uger. Eller hvad, Jacob? Jeg synes, du var lidt... Du bongede, hvis jeg siger. 2 og 3, det vil også vi. Det er okay. Fint. Ja, det er fint. Nu skal vi være og drille for meget. Men lad os høre, hvad I har fundet i den her uge. Så vi kan starte os dig her. Ja, lige nu sidder jeg. Ja, jeg skal tage ved siden. Okay. Jeg går efter struben på Camp Nou i næste uge, når de møder Paris Saint-Germain. Er der nogen, der kan vende et 4-0? Jeg ved, det lyder usandsynligt, men er der nogen, der kan gå efter det i hvert fald, så er det Barcelona med det trekløver, de kan stille med op front. Og PSG kan tage med 3 mål og stadig gå videre. Så jeg spiller en Asian Handicap -2, hvor hvis Barca vinder med 3 mål, er der også 3-25. Med 2 mål, så er der indskud retur. Dejligt højt odds her, den første fidus. Så. Nej, jeg kan ikke masse odds, men jeg tror, jeg har et mere sikkert bet. Fordi, det er stensikkert. Jamen, det er fremragende. Altså, det er fremragende set, hvis det går hjem i hvert fald. Der er ikke nogen, der siden august måned har formået at score i Parken i København, når FC København har spillet på hjemmebane der. Udover københavneren selv, naturligvis. Det var Basso Gok for AB dengang, som efterhånden har flaget med en del gange. Nu kommer Horsens, og jeg mener, det er en umulig mission for Horsens at komme og score i Parken. Det vil de jo ikke selv sige, men statistisk set, så får de det mere end svært. Og jeg synes, at oddset er rigtig, rigtig højt på, at FCK vinder uden at indkassere mål. Eller pænt over 2. Jeg kommer en lille smule højere op i os, men bliver hjemme i Danmark. Jeg kigger faktisk til Silkeborg, hvor Randers skal på besøg. Randers har ikke fået den bedste start her på 2017, men lige præcis mod Silkeborg, som jeg synes så forfærdeligt ud, både i begge kampen mod AB, både i ligaen og i pokalen, synes jeg, der er god værdi, at Randers til næsten 2,5 skal få den første sejr over mod Silkeborg, som er ramt. Så det bliver flusen for mig. Randers slår Silkeborg.